Hey, sup guys, so now I have dressed and I am ready for New Year, and I hope you guys are too. So next time I'm gonna record again, it's gonna be at the party. Yeah. Min far skal ikke se det, så er det galt. Jeg putter det ikke på Facebook alligevel. Jeg kan ikke for helvede. Jeg kan ikke putte flere videoer på Facebook. Hvorfor er mit eget dillerrum? Nå ja, han er stadig det der pis. Ja, jeg må ikke. Hvor går langt japansk griseporno ind? Hallo med dig! Hallo med dig! Okay, hvordan er det her nytår? Hvordan er det her nytår? Det er bare skrigende, du, det er det sgu. Hold kæft, Timmy, jeg brænder. Jeg skal ikke på min fod. Kartoffelchip. Ring til ham. Hvad laver du? Okay! I kan lige få lov til at se jer selv, hvor dumme I ser ud. Ring til ham. Med slik. Det er vist en lækker bisken, du har fået fat i den. Vi vil gerne uddele en skål til Andreas T, fordi han ikke er her i aften. En skål. Skål, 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 du gamle bund. Ja. Det smager Showtaber! Ja. Det smager halvt af spærm. Og her har vi en retarderet knæk, der ikke kan finde noget. Kartoffelchips. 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 Nu vil jeg danse. Hey! Det er Tiams vlog! Hej Tiam. Hej Tiam. Hej Tiam. De siger hej. Jeg samtaler bare det her. Det siger det var dansk. I speak Danish! Hej Tiam. I må godt se jer selv. Det er Ole. Det speak no English. Det er konten på Ole. Hvad? Jeg ser det! Tiam, jeg kan sige dårligt. Jeg kan tale tysk. Tysk med dig. Du har gået til tysk i 5 år! Ja. Det var lige godt faldet over kanten. Okay. Det er fordi jeg er pro. Nå, skal jeg åbne den? Men bare noget lidt. Så lang tid på det. Skal vi ikke også? Ja, kan du dreje den? Der er ikke så meget tryk på det. Kan du gøre det, eller? Hvor mange er det tilbage? Hvor mange er det tilbage? Ja, sikkert jeg havde med. Siger de gør de sådan der, så man kan se det? Et halvt minut. Halvandet minut. Nå, det der. Det er sådan noget. Nej, det er meget champagne. Champagne! Tak for kampagne. kampagne. Nej, ikke sikkert, Det er faktisk næsten... Det smager sådan der ost. Vi har bare fået gang af glas til øl. Hvad med Jonas og... Fuck dem, du har ikke. det er ikke. Hvis de kommer til, der er mange flere glas. Okay. Jeg gør det ikke. Nå, men skal vi slutte? Ja, lige når det bliver nytår, okay? Okay. Vi må ikke drikke koldt. Jamen, kan du se min baggrund? Se, hvad sker der, når du er min baggrund? This is for my vlog. Hello guys. Gays. Hello guys. Happy New Year to you all gays. 30 sekunder. 33 sekunder. Nice here. Men det står det lige Prøv at du kan se mit lille Ui, vi sætter ned for 9. Vi sætter ned for 9. Eller 9. Prøv at du kan se tv-skærmen. Fuck tv-skærmen. Ja, det kan man ikke se en skid. Det er bare ødelagt. Ja, det er ganske. Okay, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woo!
de nu har fået. Hvad er det for en lortebaggrund? Det er næste amerikansk tid. Så er Jeg giver ikke dig nu. Katter der. Godt nytår. fuck. Jeg laver noget sindssygt, mand. Hey, vent lidt, jeg skal lige have filmet Jonas. Jeg skal lige filme Jonas. Hej Jonas. Lad mig lige gå over til dig, Jonas. Har du noget at sige til Tiams vlog? Jonas? Nej, Jonas. Det her det er faktisk ret dårligt, fordi det, sådan, man kan ikke se dig. Fuck! Oh my fucking! Fuck for me! Ja, den er godt. Jonas, du er ikke fuld, for ellers vil du ikke sige det der. Man laver fuldere end nogen. Han er ikke klar. Ja, men Jonas er der kommer og sætter Det her er et bomberør. Nu skal jeg tænde det og fyre det. Ja, og han holder det bare i hånden. Og så til at holde det også. Og fyrer random sted. Jeg står lige på din nakke nu. Au! Ja, det her giver et ordentligt. Oj! Og så den sidste skal jeg bare blive på dem. Oj!